mana? Take a dig and suck him. Du kan gøre sådan at okay, hold. Men... Ja, yeah, no shit, Mika. Jeg skal lige have en anden p. Undskyld. Ja. Jeg skal også have den nyt skin. Den er ikke helt god, den her. Heller for sjov. Jeg tager... Åh, det er langt... Nej, det er det ikke. Det er langt. Jeg tager hende her. Nej, undskyld lorten, men der. Sådan der. Det er ikke lang tid. Hey, jeg kan et style hvor for. Jeg bruger min bedste bro. Det her det er dem jeg bruger allermest. Sit der. Mm. Det er dem jeg bruger allermest. Den her, så den og så den og så den og så den. Okay. Har du en vej nummer? Ja, en gang. Jeg er noget ægte egen. Og du er en vej, der er ikke meget, fordi jeg dukker. Vil jeg skrive noget, der kommer af mit tastatur? Ja. Ja, det er min. Det er fint, ikke? Jeg har ikke tabt det. Det er fint. Adel. Ja. Tak, min skat. Min skat, det er bedste. Jeg har kun lidt plads til motion, så jeg er ikke så god. Okay, kom. Bare os. Bare os. Ja, det har jeg gjort. Hvorfor har jeg gjort det? Ikke to. Wow. Hvad? Det er fordi, jeg gjorde... Der er to. Hvor man har rødt. Du forstår. Ja. Jeg går ind i din. Nej, vi går ind i en one by one. Den der galaxy. Kom. Den der galaxy one by one. Jeg skal nok lave det. Nej, jeg har allerede lavet. Aha. Ja, den er ham. Jamen det er ham. Du er miski. Du er miski, det ved du godt, Elis. Ja, hvad er det ikke, du? Jeg har det fedeste til skinne også, tro for. Hæ? Jeg har det fedeste til skinne også, tro for. Ah. Okay. Ja, jeg editer. Jeg er det. Mika, jeg editer den her gang på grund af, at jeg streamer, okay? Hæ? Jeg editer på grund af, at jeg streamer den her gang, okay? Vent. Kom, vi går i gang. Nej, vi er gået i gang. Jeg skal edit. Ikke dig. Jamen, vi er ikke begyndt. Nej, men hvis du editer, så er vi heller ikke begyndt. Så begynder jeg bare. Nej, vi er ikke begyndt. Jo. Okay. Back to. Så må jeg gerne skrive. Hvad skal du skrive mig nu? Fordi at du skulle ikke edit. Jo, for... Hvorfor skal du ikke? Fordi at du... Du kunne ikke... Nå, fordi jeg er bedst, okay. Fordi at du ikke er bedst. Okay, fordi at du er bedst. Rolig. Nej. Nej.
Nej, vel ikke. Jeg skal lige æde det på den her. Ja, du kører bare op, imens jeg ikke har tid. Wow. Hallo, der er jeg faldet nu. Du faldt ikke helt ned. Jeg faldt ned, jo! Det var med det. Nej! Okay, så kom nu. Så kom ned og lad være med at bygge. Hvem ved jeg, du ikke vil skyde? Hvem ved jeg, du ikke vil skyde? Jeg sagde, det var mig, der sagde, at du skyde. Fordi du faldt ned, så skal jeg. Vi skifter. Nej, det er efter den her, fordi at jeg har engang... Finder, vi skiftes fra hver runde, jeg svarer på alt fikkert. Og man må ikke skyde i starten. Er det kun fordi, at du var først? Du får mig ikke. Nå, du tåler ikke at tabe, Finder. Mika, hvorfor tåler du aldrig at tabe? Jeg ved ikke, hvad den er. Fordi at, se, nej, fordi at, se, der er kun en cirkel, og hvis at man kommer ud, så gider man. Fint nok, så går vi ind i min. Nej, jo, fordi den er en sang. Ikke ind i din, fordi at, der er, ikke ind i din. One by one map. One by one map. Det hedder ikke one by one. One by one. Jo. Men slå på alt det gør. One by one. Hvad står der her? Godt så. Kom nu ind. Der står bare at du ikke kommer. Våben er her. Jeg siger, man må kun have... Man kan ikke tage det, når vi har allerede det. Nej, vi må kun tage dem, man har. Vi må kun have dem. Okay, fint. Jeg skal lige sætte dem over. Men der... Jeg holder øje med. Man må... Men man skal smide AK. Ja. Eller AM. Må man gerne have shot? Ja, man må gerne bruge shots. Nej. Jo. Nej, den er træls. Jeg er pisse ligeglad, jeg er også pisse ligeglad, det må man ikke. Hvis vi ikke bruger trap, så skal jeg edit hele tiden. Ja. Okay. Ikke hele tiden. Jo. Jeg er ligeglad, ikke hele tiden. Okay, så skal jeg edit 3 gange i træk. Ja, ja, men jeg starter med edit. Er du klar? Ja. Helt sikkert. Vel lidt. Du må ikke skyde i starten. Du er bare så heldig, at du vil til. Jamen, det er fordi, jeg er lidt hurtigere end dig til. Wow. Jeg er meget om lidt. Faktisk meget, meget. Undskyld. Det er lige meget, hvis man falder ned i den her bane. Nej. Men jeg er ikke faldet helt. GG. Ikke se det der, det betyder good game. GG, no good, og så game. Ja. GG. Ja. To g'er, og så to g'er væk. Det kan også se... Hvad kalder man det? Godt spillet. Ja, godt spillet, og... Og hvad kalder man det? Sådan. Bare at du var god i. Det var en god fight. Hvorfor er det der? Jeg er ikke så... Du er fedt! Sådan! Du ramte Mike! Sådan er det for mig. Der er coronavirus. Fjern coronavirus. Wow! Så gør jeg.
Jeg faldt nu ned helt. Du faldt ikke ned helt, men du gik ned, men det er fint. Kom ikke her. Åh, du fucker op hele tiden. Du skal ikke bygge, når du er nede. Hvorfor har jeg den her til leve meget nu? Fordi at jeg har jo kun... Jeg henter også lige. Okay, vi må gerne... Vi må gerne holde det, men vi må ikke hele imens vi fighter. Ja. Men der er ikke noget. Nå, sind. Respawn. Der, man kan ikke. Er det ikke lige mig? Må jeg ramme dig? Ram mig en gang i fødderne med en shotgun. Eller mand. Bare skyd mig en gang med nej. I fødderne, i fødderne. Okay, kom. Hvor meget har du? Hvad? Hvor meget har du? 6 og 4. Det er fint, det er fint. Du har 10 mere end mig. Napsen, this. No, this is so good. Yeah. Good game. Good game. Good game. Jeg skal lige tjekke ved Belfen. Fjern den her Belfen. Nej! Skal den starte helt forfra? Nej. Den skal lukke den ny. Det er mig nu! Ja, ja. Vi prøver to gange der. Okay. Okay. Hvordan laver du så hurtigt? Nej. Jeg faldt helt ned. Jamen det er nemmere. Jo. Okay. Mika, hvorfor er det lige meget ved chokker, er det ikke lige meget? Jamen det er stadig mig, der er det der. Ja. Der var det også flere også. Nej! Jeg er bare her. Vil du se, hvor hurtigt jeg er til at bygge det? Oh, I like that tricks. Nay! What? What? Jeg faldt nu. Mika! Ja, men man må ikke heal. Hva? Man må ikke heal. Jo, jeg må gerne heal. Hvis man falder ned, så må man ikke. Hvad gør jeg? Jeg kan ikke. Så sind. Nej, stop. Eller så... Jeg sagde, man må ikke heal. Fuck, en var dårlig. Guys, he is too bad. That's why he left. He was so... Lad være, lad være. Der er ingen, der kigger, dreng.
Skal vi spille dus? Hvorfor? Nova. Jamen, du er også mig altid! Nej, kom vi spille. Kom vi spille sammen. Jeg spiller solo. Nej, kom vi spille sammen. Kom vi spille sammen. Mm-mm. Jo. Så er det en med en. Ellers så gider jeg. Nej, jeg gider ikke en med en! Hvorfor ikke? Mor! Fordi du er lort finder. Ja. Guys, he's so... Jeg laver sjov. Sluk det nu! Mika, på alle jer boller dig. Hvad sagde du? Jeg sagde på alle jer boller dig. Jeg kan ikke undskylde. Hallo? Hun er pisse tøjst. Ja, men så må du gå et andet sted hen, hvis det er. Nej, jeg skal have min stol. Så spiller vi ikke sådan. Jamen så spiller vi så. Han vil hele tiden spille mig imod ham. Hvorfor? Ja, hvis gans. Man kan anderledes, så kan anderledes. Mor, jeg sagde fint nok til solo, så sagde han bare. Ja. Men nu vil han gerne solo. Så gør I solo. Solo. Men mindre du med vilje. Det er dus. Ja, han ville gerne, hvor vi spillede sammen. Ja. Og så sagde, og så sagde jeg fint nok, og så sagde han nej. Jamen, jo, han sagde, jeg sagde, kan vi ikke spille som dus, og så siger han nej.